That could easily have ended in disaster. Amerikansk fodbold dog med kun to halvleje, og som bliver spillet i Warhammer-universet, hvor en af de bedste taktikker er at dræbe så mange af sine modstandere som muligt. Og fik jeg nævnt, at det hele det bliver afgjort af terningekast? Det var sådan, det lød, da jeg skulle forklare, hvad Blood Bowl var til en af mine venner. Blood Bowl 2 er udviklet af Cyanide og udgivet af Focus Home Interactive, præcis ligesom Blood Bowl 1. Denne gang der har Cyanide været i fuld gang med at forbedre gamle funktioner samt tilføje helt nye ting. Såsom Cable Vision, som er et replayed samt spectator system, hvor du kan se dine egne kampe, dine egne gamle kampe, eller se kampe, der er live lige nu, som altså andre spillere på nettet spiller lige nu. Hvis du for eksempel har en streamer eller en YouTuber, som du for eksempel følger, kan du altså gå ind og se hans kamp live inden i spillet. Det er en fikst lille feature, som kunne være et kæmpe salgspunkt. Men på nuværende tidspunkt, der lever den desværre ikke op til forventningerne. Den er meget simpel, og den giver ikke spilleren store muligheder for nye features, som ikke er tilgængelige, mens kampen den spilles. En helt ny engine har Cyanide også udviklet, som giver Blood Bowl 2 mulighed for at være meget flottere og et meget bedre spil end dens forgænger. Den nye engine har givet mulighed for at fylde spillet med flotte, komiske og voldige animationer, som er en fornøjelse at se på. Blood Bowl 2 er stadig i bund og grund det samme spil som Blood Bowl 1. Det er bare optimeret, det er flyttet over på en ny engine og fået nye features, og det er slet ikke noget minus. En af de nye features i Blood Bowl 2 er det nye campaign mode. Det er en historiedrevet singleplayer del af spillet, som lader nye spillere få en chance for at blive mestre til Blood Bowl. En af de store kritikker af den første iteration af Blood Bowl-serien på computeren var nemlig af den høje sværhedsgrad. Ikke nok med, at Blood Bowl 1 den bød på mere end 20 forskellige racer, som alle havde deres egen forser og ulemper, så havde spillet ikke rigtig noget, der lignede en tutorial. Og alle udregninger, som skete bag om spillet med terningkassene, de var ikke rigtig præsenteret særlig godt for spilleren. Derfor blev det meget hurtigt meget forvirrende og meget svært spiller at sætte sig ind i. Og det fik også personligt mig selv til at give op ret hurtigt. Jeg tror kun, jeg har omkring 5 timer i den originale Blood Bowl. Never use the word friendly in connection with Blood Bowl, Jim. You'll end up getting sued for false advertising. Okay, let's take a look. Og det er så her, den her nye campaign mode, den kommer ind. Kamp for kamp, så bliver man som spiller lært en ny spilmekanik. Først 7 kampe ind i kampagnen, spiller man rent faktisk et normalt Blood Bowl match mod computeren, med alle regler taget i brug. Det er desværre også en ulempe, og hvis man som gammel Blood Bowl veteran godt kunne tænke sig at spille en kampagne for at have en historie, så kommer man helt klart til at kede sig meget hurtigt. Der er nemlig ingen udfordringer at hente her. I hvert fald ikke i starten. Jeg begyndte i hvert fald allerede efter de første par matches at kede mig, da det var for længe at vente på en ny spilmekanik til at blive introduceret. Historien den går altså på, at man prøver at kickstarte et hold helt fra bunden af, som ellers er et gammelt tophold. Jo flere kampe man vinder, jo flere af ens gamle stjernespillere prøver at komme tilbage til holdet. Der er ikke rigtig nogen fangende historie, men de to kommentatorer de gør det rigtig godt i mellemsekvenserne i mellemkampene. De er både komiske, og de spiller deres roller rigtig, rigtig godt. JJ's a cunning old devil, Jim. My contacts say he can get a whole squad of fresh-faced wannabe new players from the rejects found on that reality Cabal Vision show. Reichland ain't got talent. It sounds like a risky strategy to me, Bob. Men heldigvis er der stadig råd for de mennesker, der gerne vil spille en udfordrende omgang Blood Bowl mod Cyanides nyudviklede AI-modstandere. Man kan nemlig lave en singleplayer-liga, og der er så mange muligheder for at customize den her liga, lige så den passer til ens behov. Det her nye ligasystem, det er altså også noget, der er muligt at gøre i multiplayer-delen, og der er rigtig mange multiplayer-ligaer, der allerede er poppet op. Nogle har allerede flere tusind hold tilmeldt, og mange har alt imellem 10 og 100 hold tilmeldt. Der er altså noget for enhver smag at hente i multiplayer-delen og i singleplayer-delen af de her ligaer. Spillets force er helt klart kampene.
Blood Bowl er et meget taktisk spil, og det handler om at manøvrere sine spillere på en sådan måde, så man skaber sit eget held. Man prøver altså at matche de stærke spillere mod de svage modstandere, og derfor giver vi en bedre chance til sine egne spillere, når terningerne bliver kastet. Når man som angriber kun kaster en enkelt terning, kan der være en stor chance for at ende ud med et resultat, der får turen til at gå til modstanderen. Jo større fordel ens spillere har overfor deres modstandere, jo flere terninger vil der blive kastet, og så kan man altså bare vælge, hvilken terning man gerne vil bruge, og derved har man altså en større chance for at vælge et positivt resultat frem for et negativt. Spillet er altså turbaseret. Det er delt op i to halvleje, og hver spiller kan bevæge sig en gang per tur. Den her ene bevægelse, det kan altså enten være at rykke spilleren nogle felter, eller så kan det også være et forsøg på at takle modstanderen. Man har dog en såkaldt blitz per tur, hvor en spiller kan både bevæge sig og takle en modstander. Alle spillere og racer har forskellige egenskaber. Og det her er rigtig vigtigt at mestre og forstå og lære, fordi det kan skabe styrker og ulemper ved forskellige situationer. Spillere kan også levele op. Hvis de får nok SPP points, som står for Star Player Points, så kan spilleren altså levele op. Og så kan man efter kampen kaste nogle terninger for at se, hvilke nye egenskaber ens spiller har lov til at vælge imellem. Lige så vel som et level, det kan give din spiller en ny egenskab, altså en ny fordel, så kan en skade i løbet af kampen tage en egenskab fra dig, eller så kan den altså give dig en ulempe. Ja, din spiller kan da også dø og blive fjernet fuldstændig fra holdet, fuldstændig fra spillet, og du ser ham aldrig igen. Det er også de her små chancer, som man skal tage i spillet, som gør spillet helt unikt. Man ved aldrig, om man får lov til at samle en bold op. Man ved aldrig, om man får lov til at takle en modstander, eller om man dræber sin egen spiller ved at prøve. Og det er altså her, at man får de her meget specielle øjeblik, som gør, at man får nogle minder senere hen. Et bånd og en historie mellem dig som coach og dit hold. Spillet det vil jeg give 4 ud af 5 stjerner. Kampagnen efter min mening skulle bare hedde en tutorial. Og kommentatorerne, selvom de er gode i singleplayer-delen, og der skulle de helt klart blive, er de meget ensformige at høre på i selve kampene. Det er ligesom at høre på nogle gamle FIFA-kommentatorer, dengang de ikke havde så meget at vælge imellem. Det er helt klart en ting, der kan fixes, og så er der altså den her sidste detalje ved spillet, som ikke er så god, og det her Cabal Vision, som kunne have været en rigtig god ting, og jeg håber, de får opdateret det på et tidspunkt, men som det står lige nu, så er det simpelthen bare ikke godt nok. Det mangler features. Det mangler muligheder. Det mangler nogle seje elementer. Here comes the Lord! Overall så har jeg hygget mig utrolig meget med det her spil. Multiplayer-delen sælger det helt klart for mig. Jeg synes, det er så sjovt at starte nyt hold op, finde på underlige navne, og levele mit hold op og få mere team value, møde nogle bedre modstandere osv. Det var alt for mig og alt for Blood Bowl 2. Hvis du vil høre om nyheder omkring Blood Bowl 2 og andre PC-titler, så følg med her på Gamers Lounge. Vi vil helt klart skrive om dem. Ha' det godt derude. An outfit called Parstown X3. Never heard of them. They manufacture bell polishing cream. They're not big corporate players, Jim. That's a sponsor the Reavers wouldn't even have considered in their heyday. But beggars can't be choosers.